648 på gul papir. 648 på gul papir. Okay. 648. 648. Yellow. Shut up! Ja, ja, nu har vi det andet problem. Nu råber jeg for højt, så jeg taler lidt værre. Vi tager lige den gule nummer, den røde. Rød. Ingen kommer spurtende. Jeg har sprængt deres trommehinder. Den blå, 88. Blå, 88. Vi prøver lige så stille at tage det næste nummer. Det er nummer 822 på gul papir. 822, og vi kan måske se det. Altså håber jeg ikke, at jeg sprænger trommehinderne på den linje i kvinde. Nej, det tænkte jeg nok, men måske altså, hvem skal jeg gøre? Det er pisse, jeg vil bruge det resten af. 822. Så har jeg en lysegrøn 450. Lysegrøn, eller grøn 450. Den kommer heldigvis her. En lyserød 479. 479. Lyserød. Forholdelsen. Har du den? Og jeg vil altså gerne give dig en. 479. Forholdelsen 79. 469. Gul. 849 på gul billet. Yellow 849. Gæld 849. Og det var gul 849. Jeg bliver i nummerrækken 848. 848, og det er også lys i gul. Nej. Engelsk
800. Okay. Navnskilt. Jamen, fik han med at få hytten af? Jo. Hold kæft, jeg gik, jeg har været derude, og var han ikke. Jeg har tonset og halvet rundt. Ja. Oh, det var godt, Luke, for han troede, du var blevet væk, skat. Det var der ude på bussen. Jamen, der kom jo, der var du nemlig ikke inde, så. Det kan være, at det er grønt, det er hårdt at svare. 422. Så sætter han sgu lige der, han gik ind og leg, og sætter hans navnskilt ind i sko. Ja. Sætter han og sætter hans sko, men nu kan man, det var ikke i sko. Ja. Så det er nok en der før den. Jeg tror næsten, de har 1000 numre her, så der er meget mange at tage af. Brønd nummer 500. Hvad jeg gør nu, har jeg fundet, så går jeg godt gå ind og prismærke. Jamen, du bare lige pludselig er kommet ud. Han er der, ikke? Ja. Ja, ja. Er der ingen, der har det lysegrønne nummer 500? Han skulle arbejde. Nu går det snart helt, helt vildt løs. Ja. Ja. Grøn 405. En lysegrønne 405. This is a game you can play with it. Hvad siger du? This is a game you can play with it. Oh, kan jeg prøve det? Luke, du kan lege med den. Mm. Vil du lege med den? Åh, den kommer styrt med ned. Vil du spille? Vil du lege med den? Nej. Then, go to the labyrinth and then you can shoot the aliens. Oh! Oh! Nu vil jeg lege. Nej, okay. Maybe next year. Lysegul 575. I won't bring this next year. Yeah, yeah, no. Bring something else. You bring something else. 575. Yeah. People don't know. Let me just go. Why not?
sådan en lille fin dinosaur her. Den er bygget af en lille dreng, der hedder Andy. Og Andy, han er 4,5 år. Er det dig, Andy? Ja, ved du hvad, så kom du her. Okay, you can take one. What do you want? One of them. Yes, congratulations. Yeah. Oh, you're welcome. Og det her kan alle jo se. Det er jo en del af det. Med et hjerte. Jeg synes, det er rigtig godt. Det er godt, at hun hedder Linnea, og hun kommer der, Linnea. Så bliver det en af mine.